Velkommen til Hjerteflimmer. I dag skal vi snakke om menstruationscyklusen. En menstruationscyklus bliver regnet fra første blødningsdag, altså første cyklusdag, til og med den sidste dag før den næste menstruation. Cyklusen varer ca. 28 dage. Nogle har lidt kortere, mens andre har en lidt længere periode. Cyklusen starter med, at den frigør hormoner fra det overordnede hjernecenter, og disse signalstoffer får hjernen til at øge produktionen af FSH-hormonet. FSH-hormonet er en forkortelse af follikelstimulerende hormon, hvor follikel er fagudtrykket for ægblære. FSH-hormonet påvirker de små og umodne ægblærer i æggestokkene, således at en af dem vil vokse til ca. 2 cm i diameter, størrelsen på den modne ægblære, i løbet af 12-14 dage. I ægblærens væg dannes kønshormonet østrogen, der modner ægget inde i ægblæren. Østrogen frigøres i blodbanen og cirkulerer i kroppen, hvor det påvirker livmoderens indvendige slimhinde. Så denne vokser og bliver forberedt til at modtage et befrugtet æg. Østrogen påvirker tillige dannelsen af slim i livmoderhalsen. Når østrogenproduktionen er tilstrækkeligt høj, udløses de ægløsende hormon, LH-hormonet, og dette hormon påvirker den modne ægblære. Således at ægblærens væg ophører med østrogenproduktionen og i stedet begynder at producere progesteron. Ægblæren kaldes nu for det gule legeme, fordi at denne kemiske ændring gør, at ægblæren bliver skrøbelig og brister 24-36 timer efter LH-hormonet er steget, hvilket betyder ægløsning. Så længe der er tilstrækkelig høj progesteronproduktion i det gule legeme samt i blodet, får man ikke menstruation. Er der ikke indtrådt en graviditet, falder progesteronniveauet ca. 14 dage efter ægløsningen, og dette udløser menstruation. Den indvendige slimhinde afstødes og ledes ud med menstruationsblodet. Herefter starter en ny cyklus. Som tidligere beskrevet skal kvinden undersøges på forskellige tidspunkter af cyklus, da der er mange forskellige faktorer, der kan være årsag til den manglende graviditet. Tak for denne gang.